Fordi ja, det kan være en kunstig sat med den her. Så lukker. Ja, du kan se, at det her det er sådan en indsøgt diesel af en gammel Svend. Jeg vil tro, den omkring 1950. Og så for, det er en encylinder, og det er en diesel. Og her der sætter en dieselpump. Nå, og så for at vi kan starte den, så skal den have fuld gas. Og det gør vi sådan herhen. Der skal vi rykke ned i gashåndtaget her. Og så er der sådan en lille knap her, vi skal trykke på. Så siger det klik. Og så kan vi slippe igen. Så får den fuld ydelse. Nå. Og så skal vi så prøve at se, om den kan starte. Det kan den som regel, hvis der er strøm på. Og så kan du se, hvor det oser. Det er et darbo jo, så det kan være, det vindue kan få med. Han skal have hjælp på sted. Og jeg er gasforgivet.